Jeg er tilbage. Jeg vil sætte stor pris på, hvis alle, der ser den her video, lige smuttede ind på min Discord og boostede den måske. Der er selvfølgelig link til den nede i beskrivelsen. Jeg kommer til at tilføje jeres clips i videoerne, hvis I sender det ind til mig derinde. Og jeg tager imod forslag til videoerne, og så misser I heller aldrig et upload, så længe I er med ind på Discorden. Det var alt. Nyd videoen. Nej, jeg hader de server om de her loading screens, hvor du skal vente i 8 år på, at du skal til at load en gang til. Og så skal der også være lortemusik imens. Jeg tror, ham der AK, han er ejer. Hvorfor døde jeg lige? Og min mikrofon, det er mit... Okay. Så derfor folk heller ikke kunne høre mig. Min mikrofon, det var mit VR. Wow! Blev du bange? Blev du bange? Hallo? Jens? Blev du bange? Blev du bange, mand? Tak. Ej, så hvad så? Du grim jo. Okay! Lad være med at sige sådan noget der. Jeg bliver sur. Jeg laver sjov. Du er fucking flot, jo. Du er flot. Ja, Du det har skulle du da ret ikke i. flot, jo. Ja, selvfølgelig er det det. Ja. Ej, undskyld. Hvad? Ah, men det var da... Hvad siger du? Hvad er der? Hold nu kæft. Jeg bliver da rasende. Ej. Nej. Min abeven. Nå, ses. Nå, nu skal jeg lige have nogle penge her. Kommanden til pengene, den ligger ned i beskrivelsen. Sådan der. Det er fint. Okay. Du er bare bedre. Så det gælder bare om at finde noget, der siger Spartor, eller hvad? Ja, lige præcis. Jamen, Fordi lige kan klare den. jeg er moneymakeren her i byen. Nej, ikke ham der igen. Nej, man kan ikke ID-pigge igennem væggen, what? For eksempel en BMW M8. Den koster Ja, 40 millioner. ja, bare giv mig den. Jo, tak. Altså, god dag. I det måde. Ej, jeg har så lige lyst til at dræbe dem der, bare for at være irriterende. Yep, død. Må de gerne lade med. Fanden blev han af? Nej. Hvad pokker? Hvad har du gang i med den der? Ej, Abdi Abdul, mand. Hvad? Du er bare så smuk. Ja. Meget. Jeg kan ikke gøre noget, jeg kan ikke skide, jeg kan ikke slå, jeg kan ikke slå min algo. Sådan en har jeg ikke. Tag dig sammen, mand. Hvordan fanden kunne du slå? De kan ikke slå, fordi de er i fængsel. Nej, Her må du ringe, mand. han er admin abuser. Unban mig. Stop. Jeg er bandet for Discord nu. Stop med admin abuse. Ej, jeg vil ikke dø, stop! Du rammer helvedes til. Fuck, den er fed. Hvor har du fået den? Hvor har du fået sådan en? Jeg købte den sgu da. Fuck, den er fed! Ja. Giv mig den. Nej, du kan købe din egen. Ej, jeg tager altså lige din. Jamen, jeg tager lige din. Vil du lige låse den op? Nej, jeg kan ikke. Ja, jeg tager lige dine nøgler, så låser den op. Yep. Jeg tager lige dine nøgler og låser den op, du ved. Jeg tager... Ja, jeg tager lige... Den burde være... Du burde have gjort det nu, jo. Jamen, jeg tager lige dine nøgler igen og låser den op, så. Jeg prøver nu, ja. Ja. Jo, tak, vi Det er jo ses. sådan der. Fuck, den er fed. Den er ikke god, den her. Hey, hvad sker der? Jeg kan ikke se en hyldende fis. Jeg kan overhovedet ikke... Wow. Men det var da lige godt utroligt. Hold da kæft. What's up, boys? Har det godt? Hvad laver du? Nej, undskyld. Jeg gør det lige igen. Den er sgu da fed. Hvad? Ej, undskyld. Men det var søs en fejl.
Hvorfor fylder I så meget? Jeg kan ikke bare køre. Flyt jer fra vejen. Det er en parkeringsplads, det her. Nej! Ej, det går ikke, det der. Nu bliver jeg rasende. Jeg kunne godt glemme det der. Jeg kan få dig bandet for det her, hvis du bliver... Okay. Hvad kan du, Mikkel? Mikkel, er du okay? Mikkel, undskyld. Mikkel. Hvad? Holy shit. Der, jeg skal væk. Nej! Det er du godt lade være. Ej, ups. Fuck. Den er så... Nej, den er så svær at styre. Jeg kan ikke styre den. Er du okay? For helvede! Hvad fuck foregår der? Jeg hader de her nye loading screens. What the fuck? Stop. Nej, altså hvad fuck? Så spawner jeg en eller anden bil, der bare begynder at køre galt. Hvad er det her for en server? Og jeg kan skip den her drive. What the fuck, man? Jeg spawnede søst på 3 døde mennesker. Og jeg blev... Den skippede over. Hvad fuck sker der? De her servers, hvad de blev til. Hvad fanden? Hvad laver han under jorden nu? Okay, Hvorfor ligger Midtby under mappet? Nå. Nice. Hallo? Ej. Kunne det tænkes, at du gjorde noget ved alt det her mos, eller har du bare tænkt dig at blive ved med at stå der? Du skal ikke bare gå og stikke folk ned. Hvad fanden er det for noget? Du går bare og stikker... Du stikker bare folk ned, det må du ikke. Ja, nu vil jeg altså være med. Okay, manden har guard mode. Hey! Din snydpels! Forkert person. Snydpels. Du tager det guard mode af lige nu. Ellers så... Jeg har... Du skal tage dit guard mode af. Du skal tage dit guard mode af. Du skal tage dit guard mode af. Hvad fanden? Hvad er meningen? Hvad fanden? Hvem fanden er du? Flyt dig fra vejen! For helvede! Jeg er rasende på dig, mand! Hvad tror du er? Jamen, hvad fanden har du gang i? Flyt dig fra vejen! Jeg prøver at køre her! Hvad fanden? Hvad har... Hvad laver du? Flyt dig fra vejen! Au! Flyt dig! Så gå der væk! Nej. Hvad fanden sker der? Hallo? Okay, ses. De er altid så sure, dem der laver. Nej, hvad pokker laver du? Drenge, nu stopper festen. Gå nu ud, altså. Fuck nu af med dig, mand. Nu får du kraft ud af den bank, ellers så kan jeg godt love dig for, at du får en revolver langt op i røven. Hold nu kæft. Pik af med dig, mand. Det er lidt svært, når du står... Hold nu kæft! Det kan da, du burde lade være med at spise så mange burger. Jeg kan ikke komme ud af døren, når du står der. Luk røven, dit fede læs. Nå. Okay, dreng. Ja, det var for sjov. Jeg smutter nu. Det var for sjov. Lige self-revive, der er Marker. Lige self-revive. Ej, dreng, det var for sjov. Jeg smutter nu. For helvede. Nej. Ej. Skift dit tøj, mand. Lad være! Altså, hvorfor rammer jeg ikke?
Det er flot. mand. Det er en fed bum. Way. Høj, hallo. Gå væk. The sun goes down. Høj, hallo, cute. Kan du ikke komme på hospitalet? Nej. Vi Fuck dig, din ses. fede Ja, vi ses. Fuck. Eller er det fucking værd, de skide svin nu? Nu stopper du med at tude sådan der. Så bliver du lige her, ikke her? Nej tak. Jeg kan virkelig gøre dem hernede, fordi så kommer den der admin op her. Au! Hallo, mand. Din fucking... Hvad laver du, mand? Nå, jeg låner lige den her. Oj. Ej, det var noget, han gjort. Walla dig. Hvad sker der? Ah! Fuck. Han går bare videre, mand. Jeg lige skolder om der. Prank. Troede han... Nej, det er simpelthen. Det er ham der er også kørt ned før. Dem går han af. Og vi ses. Skal du videre? Hvad? Skal du videre? Nej, jeg kørte ham ned, fordi han pegede pistol på mig uden grund, så... Ja, det gør jeg så, hvis det ikke vel. Ja, det gjorde du da i hvert fald. Jeg ved ikke, om du Jeg vidste har ikke, en man kunne vælge. mental hjerneskade. Fordi jeg går ud, jeg stiger ud af min bil, så flyver du ind i fucking skallen af mig. Nej, din banan, du står og peger pistol. Men hvordan fanden kan det være, du kan snakke, når du er død? Jeg er net. Ja, men hvorfor healer du så ikke dig selv, din knold? Han skal altså lige dø. For helvede. Øj, jeg skal her. Nej, 70 år. Mit hoved. Hold da kæft. Flyt dig da fra parkeringspladsen. Ja, det er klart. Jamen, han beder jo også om det. Fuck, man. Det var sgu ikke lige med vilje. Nå, vi ses. Prank. Fucking mere, mand. Ja, det er jo nok fordi, jeg er admin, din kæmpe hat. Nå. Hacker, hvad fanden? Nej. Okay, du skal lige prøve det. Okay. Du skal tage den af et V, ja? Ja. Og så skal du gå på den. Og så skal du lige prøve at gå op på de her skildpaddsøl. Hvorfor er der en lobby? Wow!